guidede ture bygger rigtig meget på sanseoplevelser. Det kan være synet, det er næsen, hvad dufter vi, hvad, og så kan det være smage, altså munden som sagt. Så vi har hele sanseapparatet med. Jeg hedder Niels, og gården her hedder Vesterås. Det er en gård fra 1870, så det er en kulturarv. Så der er to lejligheder, primære sommerlejligheder. Og den anden lejlighed er væksthuset. Så nøglen her med lejlighederne er i virkeligheden at prøve at få bragt udenfor ind. Altså den her bro mellem ude og inde er nøglen, det vil sige, at du skal kunne opleve lidt af det samme indenfor, som du oplever udenfor. Så filosofien her er i bund og grund den, at vække vores gæsters interesse og igennem den vækkelse skabe handling i eget liv. Og det vil sige, at vi er med til at inspirere her andre til at tage ansvar og se dybere i det, vi er, nemlig natur.